Jeg tror bare, jeg er virkelig blevet i tvivl om, om det faktisk er mig, det her. Men altså, det er jo også, det er jo bare en vild beslutning. Ja. Jeg vil bare gerne lave noget, der giver mening. Så ved jeg jo faktisk ikke rigtig, hvad jeg går ind til. Ja, yeah. Et eller andet sted, så tror jeg også bare, du skal prøve dig selv af. Og se det som en rejse. Du har altid været så glad for at gå på opdagelse. Kan du huske? Hvad så? Kan du ikke huske den gang, hvor vi løb hjemmefra? Ja. Det var en sindssygt god dag. Men mor og far blev bare sygt bekymret. Men vi havde det så grineren. Alle de der mærkelige ting, vi kunne finde på. Jeg følte mig bare så stor. Det kan være, vi snart skal bygge sådan en hule igen. Ja, lad os gøre det. Jeg er bare nogle gange bange for at glemme. Du ved, det der med, at verden den er så stor og åben. Glemme at lege og bygge og udforske. Altså, sådan har jeg det også. Det gør det, at jeg er en anden til at huske.